Hejsa kids, mit navn er Døden. Du kender mig måske som manden med leen. Det kan godt være, at du synes, det er umoderne med en le. Du synes måske, det er sager med en Wii eller en iPod. Men det er fordi, du ikke forstår alvoren af, hvad jeg laver. Når jeg kommer og henter dig, så er det forbi. Jamen, hvordan kan noget være forbi? Er det ligesom med Harry Potter, hvor den ene er forbi, men så kommer der en fortsættelse? Nej, kids. Når jeg kommer for at hente dig, er der ingen fortsættelse. Så er det forbi med at gå til beachvolley, uploade grineren fotos til Facebook og drikke Bacardi Breezers. Så kommer I dødsriget. Det kan lidt sammenlignes med, når det ringer ind til en oldtidskundskabstime, der aldrig nogensinde ender. Aldrig. Hvor nederen. Jeg håber, det var herre nice info. Vi ses snart.